Det er med en vis ydmyghed, må jeg sige, at jeg byder velkommen her til Lautrupsgade nummer 11. Visionen for ombygningen af Grant Thorntons domicil her var at skabe et domicil, der selvfølgelig var skræddersyet til Grant Thorntons identitet, men også bygge på nogle af de værdier, som der allerede er her i huset. Det har været enormt vigtigt at finde en ejendom, som var vores egen, hvor vi har mulighed for selv kunne sætte vores præg på det, og det synes jeg virkelig, vi har fundet med den her ejendom. Helt sikkert. Det lever op til alt det, vi gerne vil være, det vi gerne vil udtrykke. Det er altid en fornøjelse at se et projekt, man har arbejdet på i så lang tid, og se det leve som her til Grant Thorntons nytårskur. Vi har haft en helt fantastisk eftermiddag her med en masse kunder og samarbejdspartnere. Vi føler, at der har været fantastisk stemning blandt alle vores gæster. Jeg har hørt flere, der siger, at de glæder sig enormt meget til at komme tilbage, og vi glæder os også til at tage imod dem igen. Det har været en fantastisk dag.